Når man deltager i ejerlederuddannelsen, så får man en række meget, meget konkrete ledelsesredskaber med hjem. Man får en udfordring på den ledelsesadfærd, man udviser i hverdagen, og man får nogle muligheder for at få et perspektiv på, om den måde, man leder på, om det kunne gøres anderledes, eller på en anden måde, der gør, at det giver et måske lidt bedre resultat i virksomheden.